Ja, her står vi og kigger på Jyskis maleri, som hedder Afrika. Det er et bestillingsværk, som Jyski har lavet til os. Et bestillingsværk, der skal bruges i vores lille, vi kalder den lille hyggen, i Rolaje. Ideen Jyski havde var, at der er et jagtmotiv. Jagtmotivet er et gennemgående tema, og vi ser en Maasai-kriger, som giver eksempel på at være en anden jæger, end man måske ser i Nordsjælland, men jeg synes, det giver en rigtig god virkning, at vi har fået et afrikansk tema ind i vores bolig heroppe i Nordsjælland.